I dag blev en god dag. Freja, hun kommer lige om, bliver afleveret her om 10 minutter, 20 minutters tid. Så vi skal sætte med lege, mand. Hold kæft, hvor jeg savner den pige. Men ja, det blev en rigtig god dag i dag. Nu ser jeg meget en overblok. En overblok, det hele jo, det gør jeg altid. Seriøst, det er hjernedødt hver dag i dag. Fandme lækkert, mand. Bare sidde herude og nyde solen og spise is, er det ikke? Burde Freja også snart være her. Fuck, jeg glæder mig, mand. Jeg sidder lige i et legehus lige nu, spiser saltstænger. Vi hygger os, ikke også, Frejsen? Ja. Hygger vi os? Ja, kan du se, hvad der sker på skærmen? Freja, det er hende, der er kameramand. Kvinde. Vi hygger os gevaldigt. Vi ses nok om lidt igen. Nu vil jeg hygge mig med min datter. Freja tager lige en lure. Det betyder, at jeg også gør det. Kan vi ses lige om lidt? Nej, egentlig ikke. Jeg tror ikke, jeg kan sove nu. Jeg tror, jeg vil redigere nogle billeder, jeg lige tror af Freja udenfor i solskinnet. Nogle søde sommerbilleder. Så har vi lige fået lidt med middagsmad. Og jeg vil faktisk begynde at lave aftensmad nu. Vi skal bare have La Jeanette, fordi så fucking god er far til at lave mad jo, ikke? Så god er der. Far er god til at lave mad, ikke? Ja. Ja, så hvad hedder det? Det vil jeg bare begynde stille og roligt at lave, mens vi ser tegnefilm og hygger og render ud og ind ad døren, fordi det kan vi godt lige gøre. Ja, ja. Men det vil jeg begynde på nu. Hey, 100. Så har jeg taget det frem, for at det skal se godt ud på kameraet. Nu tager jeg det ind igen, for jeg skal en af en. Jeg vil få det lavet. Så starter jeg kød. Freja, hun hygger sig. Ja. Jeg går i tanke om klokken ikke engang 4 endnu. Men jeg tænker, jeg steger det hele og sådan noget. Putter det ned i fadet, så kan det lige stå og hygge sig lidt der, inden det kommer ind i ovnen. Putter jeg noget over og sådan noget. Det burde tænke, at der kommer mere smag ud af, jeg har bildt mig selv ind. Det var egentlig bare, fordi vi skulle have noget at lave lige nu. Og så skal jeg ikke stå og sådan skynde mig med det, når det, det kommer dertil. Er det Brian fra Danmark? Okay. Hvad hedder det? Hvornår skal man putte mayonnaise-sauce i, når man laver lasagne og sådan noget? Mayonnaise-sauce vil jeg klart putte i som en del af lagene. Ja, men okay, hvad nu hvis det er hvad så når det er lasagnette? Kan man godt, man kan da godt putte mayonnaise-sauce i der? Ja, det kan godt, men så vil det så bare fyre alt sauce i, og så det der pasta for os. Ja. Og så blev det mayonnaise, så siger jeg bare rundt. Altså ikke sådan for fint. Ja, bare lige lidt. Okay, og så putter man noget storm på. Ja, lige præcis. Okay, super. Ja, det er da dejligt. Nej, nej. Jamen, du må hygge dig. Ja, det er godt. Det var hej, hej. Holder du øje med den? Yes. Og sådan får du ost, der ikke er brændt på. Det er så dig, Futte. Hold kæft, hvor var det brændt på sidste gang, du lavede lasagne, mand. Super. Nu skal der mad med kvarters tid. Og 20 minutter.
Luk. Ej, det er varmt, mand. Bumme. Og sådan laver du frøderen. Lad os genette. Jeg var lige at putte fingeren ned i det, og jeg lavede ikke med køj. Hvad fanden vil det smage godt, mand. Og vi vil spise aftensmad nu. Jeg tror, det bliver frødigt. Men ja, lad os få gjort det, så vender jeg nok tilbage på et tidspunkt. Det er rigtig fedt, der står nogen ude foran min dør nu. Eller ude foran der. Du skal ikke stå her. Hvad er det med dig? Hallo, prøv at høre. Jeg har sagt til dig, at du ikke skal komme her, ikke? Jeg sagde det 2 gange i går, så skal du ikke blive ved med at komme her med alt muligt, vel? Nej. Kan du forstå det nu, eller hvad? Ja. Prøv at høre, jeg vil ikke være en idiot, men det bliver jeg nødt til, for du forstår det åbenbart ikke. Forstår du det, eller hvad? Ja. Men så kommer du så her igen i morgen, eller hvad, med nogle andre? Nej. Nej, godt. Jeg har ikke været nødt til, altså, I skal ikke blive ved med at komme her. Det er pisse irriterende. Min datter, hun skal til at sove nu. Det kan hun ikke, hvis I står og råber mit navn og alt muligt. Jeg ved godt, I nok ikke kan se en skid. Det kan jeg heller ikke, for jeg har ikke briller på. Så vi er ligesom på samme bølgelængde. Eller, okay. Jeg er på vej ud med skraldet. Det har været en god dag. Men det er faktisk sjovt, fordi det er sådan for første gang længe, hvor jeg sådan er træt. På grund af, at jeg faktisk er udkørt. Det er bare at lege og rende rundt. Rende efter hende og lave mad og sådan noget, så det er meget rart, at det ligesom er sådan, fordi jeg faktisk er træt. Og ikke bare fordi jeg sådan har dovnet den og bare bliver træt af det, hvis I kender det. Ja, jeg tror, I forstår mig. Det håber jeg. Nå, jeg tror, jeg vil slutte vloggen her for i dag, fordi jeg skal snakke med min kammerat, og ham jeg tit har lavet nogle sketches med, sådan noget bur. Ham skal jeg lige ringe til, nemlig. Eller jeg venter på, at han ringer til mig. Men ham skal jeg snakke med, og så hopper jeg i seng. Så der kommer ikke til at være mere. Og så i stedet for at slutte den på værelset, tænker jeg bare, så slutter jeg vloggen her. Død, Ellie. Jeg tror, vi har fået filmet nok. Især de rollinger, der skulle komme igen. Det er den samme person, dreng, der har taget alle sine kammerater med, fordi han har fundet ud af, hvor jeg bor. Selvom han har lovet mig alle gange, at han ikke gjorde det igen. Så enten så er han hjerneskadet, eller så er det bare, fordi han elsker at provokere. Altså, tænker han så bare ikke om. Men jeg synes, det er yderst provokerende. Og altså, den her gang, der var jeg lidt ligeglad, der gik jeg bare direkte ud og sagde til dem, at nu skulle de stoppe. Sidste gang var jeg mere flink. Jeg gider ikke være flink over for dem. Altså, så må I alle sammen synes, hvad I vil. Jeg gider ikke at have folk, de kommer rendende på min private adresse. Der har jeg fandme lov til at have et privat liv. Så ja, jeg håber, I forstår det. Men jeg vil slutte vloggen her for i dag. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej.